Velkommen til Boldklubben Frem mod Svendborg i dag på den her dejlige forårsdag i april måned. Boldklubben Frem ligger og kæmper med Thisted, Jammerbugt og B93 om en oprykning til første division. Så i dag, det er hårdt at sige, men Frem er pisket til at vinde over Svendborg, som ligger i bunden. I den anledning vil jeg også sige, at B93 har gjort det fantastisk flot i pokalturneringen og rigtig flot i turneringen. Og jeg ved, at der er mange herudefra, som også er imponeret. Og jeg tror, at mange også herude Frem ønsker, at B93 får en rigtig flot og imponerende anden plads lige efter Boldklubben Frem i turneringen. Med det sagt, så stor hilsen til alle på Østerbro, store som små, og spillerne er klar, banen er klar, og god kamp. Så blev der scoret, og det var mål af nummer 8, Poul Gongo fra BK Frem. Og så blev det 2-0 til BK Frem. Målscorer med nummer 11, Lukas Vald. Fantastisk, to frem igen der. Jeg håber, I har det godt. Jo tak. Jo tak. Blev du scoret, og det var det andet mål af nummer 8, Poul Gongo. Til stillingen 3-0. Hey, come on!
Tak. Godt. Hvad for en uge? Vi var enige om, at du lige ville blande.